Okay. Det er sværere at bruge den anden retning end på YouTube. Ja. Det ved du bedre. Ja. Og ellers så gør vi det jo igen. Så du tjener bare flere penge ved, at vi gør det igen. Så vi tager bare 2 timer? Ja, lige præcis. Det var bare fordi, du sagde ikke, hvilken retning jeg skulle holde kameraet. Nej, men han skrev håndholdt, ikke? Jo. Hvordan er din opvarmningsprotokol, når du sådan skal varme op til din dødløft? Har du noget sådan tommelfingerregel eller sådan? Hvad jeg kører op på i kilo, eller hvad? Ja, altså sådan, hvor store spring tager du? Og... Altså det er ikke sådan sat i sten. Nej. Kommer lidt an på, hvor varm jeg er, men jeg laver altid lige noget med tom stang. Sådan bare helt almindelig barbell yoga. Jefferson curl til rotation og så i dødløft så starter jeg bare med 60 eller 70, hvis jeg synes det er dejligt varmt. Og så springer jeg med 20 kilo op til 100-110. Så begynder jeg at springe op med 130, 150 og så videre. Så mindre og mindre spring. Så det sidste sæt vil sådan typisk være 10 kilo fra. Bare for en etter. Så ja. Hvis vi skal lave 2 år i dag omkring de der 175, så er det nok en etter på 65 som sidste. Men lidt forskelligt i forhold til, hvor meget tid jeg sådan reelt har. Ja. Nogle gange går det hurtigere end andre gange, eller hvis jeg har haft en lang dag, eller haft børn i weekenden, så kræver det sgu bare lidt længere tid at varme op til det reelt set. Så ja. Varmningen. Men mindre spring, og så bare stille og roligt få gentagelser. Ja. Jeg kører det op. Så det var 100 det der. Så tænker jeg, at jeg tager 130 og så 150. Ja. Og så ser jeg lidt af, hvordan jeg er det derhen. Og så med mine egne klienter, så får jeg ligesom noteret, hvad det er, de sådan nogenlunde skal springe ud i. Ja. Hvad de varmer op med, ikke? Jo. Der er det mere specifikt. Man snakker egentlig også ind i, at hvis de har behov for at varme mere op undervejs i det, til de store øvelser, så skal de bare gøre det og tage længere tid. Men altså, jeg har gjort det relativt længe, så det der til at mærke mig selv, hvor jeg lidt er henne, det synes jeg ikke er et problem i forhold til at skulle skrive det ned og gøre det fast. Nej. Men det er nok også mere, når folk ikke er vant til det og slet ikke har den der kropslige fornemmelse endnu, så kan det være mere nødvendigt at skrive det ned til at starte med. Ja, præcis. Og så jo længere man når, jo nemmere kan man også selv mærke, er det tilstrækkeligt, eller er det for meget? Eller... Ja, men det er også derfor, at det er sådan lidt forskelligt, om jeg tager de der 5 minutter bare ren bevægelse, og så kører på, ikke? Så jeg plejer altid godt at kunne mærke, hvor min krop sådan lidt er henne på dagen til det der. Nå. Så 130. Skal lige være sikker på, hvad det var, jeg kørte. Det er jo altid meget typisk, at man bruger mindst tid på sit eget program som træner. Det er også derfor, jeg bare har en anden til at lave mit program. Så ved jeg, at der er nogen, der tager sig ordentligt af det. Ja, fordi jeg bliver altid... Jeg nedprioriterer altid at få lavet mit eget, også bare udviklingen i det. Så nu er det... Hvad er jeg i uge 2 eller 3 eller sådan noget af mit eget program i forhold til progression. Og det bliver bare work as you go med hvor fanden det er, det skal være henne. Fordi jeg har ikke tid til det. Nej. Ja. Hard working man. Hard working man. Yes.
Men jeg tror også, at det der med, at altså, lige så snart jeg har sammensat jeg har jo altid en eller anden tanke om det bagved, og så står så skriver jeg det ikke nødvendigvis ned, men jeg ved godt, hvor jeg så nogenlunde gerne vil hen, når jeg har 7-8 uger til at pigge i dødløft. Hvad det er, det skal sådan indebære, i hvert fald progressionsmæssigt og sådan rep-skema, hvad man skal køre på. Så er det mere tallene, der sådan er on the fly. Og hvordan ser det ud lige nu så, din progressionsmodel? Jamen jeg startede, jeg sådan kørte relativt, hvor fanden blev de der straps af? Hvor smed jeg dem hen før? Så det er, jeg starter på 4x4 i U1 i dødløft. Og så endmålet, det er at køre en tung toer, uden at max helt ud, når jeg er sådan til sidst i blokken, ikke? Så 4x4, 3x4, 4x3, 3x3. Altså sådan lige hvad jeg ved i hovedet, at de første 4 uger er. Og så kommer det lidt an på, hvordan jeg har det undervejs til det der. Også fordi, samtidig med alt det andet, som CrossFit-volumen, så prøver jeg at mærke lidt efter på dagen, hvor det der. Ja, for det er jo din primære lige nu. Det er jo at skulle være sådan en lille cardiomus. Det er åbenbart. Det gør noget, når ens kæreste også laver det. Ah, ja. Ja. Okay. Jeg tror lige, jeg tager sidste opvarmningssæt i bænk. Yes. Og så 20 starter nok lidt på den. Jeg synes, det er sjovt for en. Hvad har du på nu, Jesper? 65. Jeg tror, vi holder på det der 75 for 4 sæt og 2 i dag. Ja. Så jeg tager lige en enkelt eller to. Det var relativt nemt 150 i dag. På trods af, at jeg har en øm røv. Så går det nok. Så synes jeg normalt, at det der sidste opvarmningssæt bare føles fucking tungt. Ja. Men i dag, der var det egentlig okay. Okay. Nice. Jeg skal præstere for kameraet. Ja. Ja. Det betyder noget. Det er jo optimal training. Ja. Ja. Vi kan lige tage den der snak om, hvorfor det er CrossFit. Ja. Undervejs. Ja. Fordi at jeg sådan kanon meget bare tung styrketræning, squattede fucking meget, alt for meget. Det kan jeg godt huske. Ja. Det var bare sådan den russiske stil. Ja, det var det virkelig. 10x10. Altså, men det var i hvert fald virkelig høj frekvens på det. Ja. Og det, jeg kan også godt lide det. Jeg kan godt lide at have det hårdt i det. Det er også klart min yndlingsøvelse. Men også da jeg startede med at være personlig træner, i hvert fald da jeg blev selvstændig i 2020, der var det meget alenetræning i det der studie, jeg var i. Fordi det lige passede imellem, eller inden eller efter klienter. Så der var ikke noget socialt i det, i al den tid der var. Og så kan jeg godt mærke efter, at vi er herhenne, at det der med at træne sammen med andre, eller lave lidt det samme og gå op i, at det har sgu været meget hyggeligt. Og så blev jeg overtalt til at hoppe med på lidt CrossFit. Både sammen med nogle af de andre, der var her, men egentlig også min kæreste, der lavede den del. Ja, jeg kan godt lide at blive bedre til ting. Det er også fedt. Der er fandme meget, man kan blive bedre til i det her. Ja. Ja, så det har været lidt målet. Også
tror jeg, fordi at det der er rigtig tunge i forhold til back squat blev lidt svært, når det var så sporadisk, hvor godt man havde sovet i forhold til børn eller ej, eller hvor travlt man lige havde med arbejdet. Og der er CrossFit jo bare sporadisk i forvejen, så det Præcis. passer lidt bedre ind i... Det passer fucking godt ind til, når du faktisk har en dag, hvor du har masser af overskud til bare at fuldstændig hjerne igennem. Når der er en dag, hvor at du kun har 20-30 minutter, altså, så kan du også nå relativt meget, kontra at skulle varme op i 40 minutter for back squat. Ikke? Ja. Ja. Nå, jeg kører. Yep. Hvad, så går du på 175 nu? Ja, det tror jeg. Det bliver du nødt til nu, når du lige sagde, at det sidste opvarmningssæt, det føltes nemt. Ja, jeg tror måske også godt, der kunne være til mere bagefter, men... Og lad os lige starte der. Jeg skal ikke makse ud, bare fordi der er kamera på i dag. Selvfølgelig skal man det. 22, og så... Yeah. The spine has left the room. Ja, men jeg har også set en af mine kammerater, han lader lige op, at han tog 180 for 3. Så det kunne man jo, det synes jeg, det ville også altid være dejligt lige at tage 4. Ikke? Der er du jo altid sådan det gode eksempel på how not to follow a program. Ja, lige præcis. Fordi du bare sådan, hvis der er nogen, der skal max ud, så skal vi alle sammen max ud. Men det er jo noget, jeg prøver. Jeg har virkelig kørt det meget bare struktureret hele tiden. Så jeg prøver at læne lidt ind i og bare tage den, hvad man lige har lyst til at køre med. Ja. Stille og roligt. Men der kan man jo også sige, at du kan jo godt komme på WOD en dag, og så skal man bare lave en af dem i front squat, og man er sådan, ja. Nå, jamen så er det jo det, vi gør. Så er det åbenbart det, vi gør. Har vi kørt op til det? Nej. Nå. Nej. Oj. Det var meget nemt i dag. Ja. Det kan vi godt tage lidt mere af. Fuck, hvor fedt. Fuck, hvor fedt. Nå. Bænk. Og du kører med håndvægte i dag? Jeg tager håndvægt i dag. Jeg har en gang i ugen til med stang, og så en gang i ugen med håndvægte. Jeg er så fucking dårlig til at gøre det med stang. Det er meget federe med håndvægte. Hvorfor? Altså på grund af bevægeligheden, eller bare fordi du synes, det er federe? Jeg er tydeligvis ikke lige så god til det i forhold til, hvad jeg godt kunne tænke mig at være. Ej, men jeg synes, min skulder den driller lidt mere ved det. Ja. Og det er jo bare fordi, jeg ikke har lavet det særligt nok på det. Så synes jeg, vandringen... så er man jo også bare, man er jo bare en mere fikseret bevægelse, når man har en stang. Så for nogen er det jo også bare rart at køre med håndvægt, det kan man sige. Og så synes jeg, bevægeligheden i håndvægten er bare rar. Ja. Fedt at være i. Kom så her. Ser så elegant ud, når man så skal op, og ens hoved har bare lige været ved at eksplodere. Ja. Hvad tænker du på, når du sådan skal lave øvelsen? Fordi jeg kan jo godt se, at du bruger dit leg drive og sådan noget. Hvordan sådan, har du nogle tekniske cues, du selv bruger? Eller nogen, du i hvert fald sådan... Altså udover, jeg synes bænken her, den kan godt nogle gange være lidt lille. Så det der med at vælge til at kunne få skuldrene tilbage så godt som muligt fra start eller undervejs i den, fordi det kan godt det kan være lidt shaky, når man begynder at tage nogle gentagelser på det. Især det der med at lige komme op med de der 35, så er det svært at have den helt liggende fra starten. Men at få fødderne godt ind. Og så ligesom skyde brystet op, så du får skulderbladene tilbage. Brystkassen op, så stille og roligt komme ind under den.
Ellers så det primære, det jeg faktisk har fokus på, det er, at min højre skulder kan godt være lidt træls nogle gange. Blusser sådan lidt op, jo mere jeg laver i baren i forhold til butterfly pull-ups og toes to bar. Så det der med at sænke tiden en lille bitte smule i det, synes jeg også er nemmere at gøre altså med bænkpres med håndvægtene, end det nok er med stangen. Nok er også en grund til, at jeg synes, det er rarere at være i. Så jeg lige kan få lov til at rotere albuen en lille bitte smule indad. Det er en rare position at være i, når jeg skal køre. Ja, fordi der har vi lige lidt mere plads inde i skulderen. Præcis. Så det føles ikke helt som så spids en vinkel at være i, som det kan med stangen en gang imellem. Så bare trække noget tempo ud af det sådan generelt i det der. Så absolut meget vandring, man overhovedet kan på håndvægtene. Og prøver virkelig at komme langt nok ned og holde brystkassen oppe. Om der er en pause i bunden eller et eller andet, det kommer lidt an på dagen, hvordan skuldrene lidt har med det. Føles ret nok i dag, men jeg kan godt stadigvæk sådan mærke det, når jeg kører. Ja. Det er ikke, altså... Jeg synes, det giver fint nok mening i forhold til, jeg havde en rigtig lang periode, hvor jeg squattede og ikke lavede så meget til overkroppen, og så begynder jeg fra den ene dag til den anden at lave en masse crossfit. Så er det som om, at kroppen ikke helt er klar til det. Den var sådan lidt, hvad er det? Hvad laver du? Hvad har du gang i? Ja. Jeg er kun vant til at max ud i squat hver anden dag. Præcis. Fordi Luno han lige kommer herned og sådan, skal du ikke løfte 210 der, eller hvad? Fuck. Nå, 180. Kom nu. Ja. Så trykker vi bare gulvet væk. What, det var nemt. Ja, det var fint. 4 sætter det der, det passer sgu nok meget godt, hva'? Ja. Ja. Hvor fucked up tror du, at den her mikrofon bliver, når jeg cleaner den her op? Jeg skal nok gøre det stille og roligt. Clean, stille og roligt. Jeg tager en rigtig grim... Du tager sådan en muscle Ja, præcis. Jeg laver en muscle clean. Så den ikke rammer. Ja, fordi det kan ikke være meget godt. Det her sæt koster nemlig 2.000, så det vil være... Ja, okay. Nå. Der squattes. Vi skal lave pause squat i dag, så... Ja. Jeg kan godt mærke, jeg er sgu rimelig varm efter det dødløft der. Det var også nogle tunge dødløft. Også nogle tunge dødløft. Så jeg kan nok godt varme noget hurtigt op til squat i dag. Ja. Fordi vi snyder lidt ligesom i bageprogrammerne. Nå ja. Du har varmet op på forhånd. Jeg har nemlig varmet op på forhånd. Fordi at kagen er allerede bagt. Ja, lige præcis. Det er slet ikke meningen, at jeg squatter samme dag som jeg dødløfter, men det gør vi i dag. Ja. For tuben. For tuben. Ja. Jeg tager lige 2-3 på det her, så ser vi lige, hvor vi er henne. Jeg føler, vi skal have den orker med, du lige kom med der. Fuck. Fordi jeg tænker på, at der er en halv time tilbage af det her. Hvad skal du op på her? Ja. Nemlig? Præcis. Jeg skal lave 2'er, det ved jeg. Fedt. Men jeg var syg. Så det skal være ret tungt. Jeg var syg sidste uge, så det... Men dødløften føles nem i dag jo. Det gjorde det. Hvor fanden har vi det henne? Ikke... Jeg er jo på sådan en app.
med mine træningsprogram, eller træningsøvelser. Så jeg ligesom kan huske, hvad fanden det er, jeg laver. Er det True Coach? Nej, jeg er ikke på True Coach. Det er til mine klienter. Oh. Jeg skriver bare selv i en bog. Ja. Men så har jeg... Må jeg sige, hvad appen hedder, tror du? Ja. Noget, der hedder FitNotes Ja. på Android. Som jeg kører ud fra. Jeg skal op på 120-25 stykker i dag. Ja. Den tror jeg kørt i 5-6 år. Så har man en øvelse, kan skrive den, pause squat for eksempel. Og så er der hele historikken, hvad det er, man har lavet tidligere på det. Og kan Så man kan følge med i sådan rep-PR også og sådan nogle ting, ja. eller hvad? Nice. Men det er udelukkende til, altså, hvor der står øvelser indenunder, og så kan du sidde og skrive kilo og gentagelser ind, så du kan ikke lave ingenting for dig. Nej. Det kan man ikke rigtig bruge den til. Men det er der er jo så mange forskellige apps til de der efterhånden. Ja. Altså, ja. Nå, 120. Jeg henter lige et bælte. Hvorfor bruger du et bælte, Jesper? Det bruger jeg for, at min ryggrad den ikke bliver skidt ud. Gør for at have et højt intraabdominalt tryk. Ja. Bælte, det hjælper lidt, især i bundposition, ikke, til at holde sig en lille smule oprejst. Noget af det at spænde op imod, sådan reelt. Jeg havde faktisk ikke altså det er kun de sidste år eller 2, jeg begyndte reelt set at squat med bælte. Og det er ikke fordi, at altså, stadigvæk godt på de tunge begynder at have en tendens til at falde lidt forover. Men det hjælper, at der er noget at reelt set at spænde op imod. Ja. Der hjælper lidt til at holde opspændet, især fra bunden af. Ja. Så nu har jeg stjålet Christian Lunos bælte i dag, fordi jeg har glemt mit eget. Det er godt nok meget rødt, hva'? Det er meget rødt. Det er fancy. Det er fancy. Så jeg vil sige, at mit det ikke er så visuelt, men der er sådan en stor tyr om bagpå, og så står der El Toro på. Så er der sådan rigtig IPF approved. Men det kommer aldrig til at skulle bruge. Aldrig nogensinde. Godt, man har været inde og finde det bedste, du ved, og det er sådan 7 mm, og det er ikke for bredt og Lige sådan noget. Lige præcis. Jeg kan godt huske, at jeg undersøgte det rigtig meget. Og så var sådan, altså bare squattet 3-4 gange i ugen og bare haft masser af fokus på det. Jeg kommer aldrig til at være på konkurrenceniveau, det sker bare ikke. Men nu har du et sejt bælte. Nu har jeg et sejt bælte. Og hvis ikke man kan vinde, så må man skinne. Ja. Og det gør man med sejt udstyr. Præcis. Jeg lige skal have den lidt mere. Men mit det er et lever build. Det her, det er rimeligt. Det her det er ret træls i forhold til. Ja. Altid forfærdeligt at komme ud af. Ja. Det er også meget federe at kunne sådan klikke den op. Ja, det føles så sejt. Ja, det føles ret sejt faktisk. Så hvad er vi på 120 her? Ja. Ja. Jeg tror, skulle have passet nok. Nice. Nice. 125. 125. Nice. Sidste sæt. Og så skal jeg køre en workout. CrossFit, Jesper. CrossFit. Fuck. Store lunger. Min røv, den er bare så øm efter i går. Jeg gider ikke noget. Nå. Let's go, then. Let's go. Der kommer også lige en god sang på. Ja. Fedt, mand. Fedt, mand. Ja.